Stå og Biso og Biso og Biso og ikke op i solen. Nej. Jeg tror, vi skal have... Du skal lave det her puslespil. Jeg kan ikke lave flere puslespiller. Vi skal have en slangekage. Så tager jeg en slangekage. En slangekage. Det tror jeg ikke, vi har en slangekage. Det er der en slangekage. Så går vi hjem og spiser slangekagen. Hun har sort hår. Og han har gult hår. Og han har orange hår. Og hun har brunt hår. Okay. Hvad sker der her? Han falder ned i vandet. Og han falder ned i vandet. Og så... Nej, han svømmer i vandet. Ligesom mor kan. Det der er hendes bil, og det der er hendes bil, og det der er hendes mand, og det der er han, og det der er hans bil, og det der er